morgen her på dag 4. Og jeg er sådan ret udmattet. Jeg har nok ligget her nu i 30-40 minutter. Og bare ligget og vendt lidt og drejet mig lidt. Og blundet lidt hen og vågnet op. Og bare ligget og samlet kræfter til at stå op. Så jeg kan godt mærke, at der begynder at ske nogle ting nu her. Har også kunne mærke i nat, at jeg har haft mere. Jeg har overvejet ligget på siden. Og jeg ligger normalt aldrig på siden. Altså jeg tror, jeg ligger i hvert fald 90% af siden ligger jeg altid på ryggen. Og så måske 5% på maven, 4% på siden og 1% på røven. Det er nok cirka sådan, jeg sover. Men jeg har overvejende sovet på siden, det vil sige fosterstilling, så det hænger nok sammen med, at jeg føler mig lidt mere skrøbelig nu her. Hvad det gør. Så jeg ved det godt, fordi jeg er glad for, hvad kan man sige, efterspurgte du også i går, at det skulle være lidt mere udfordrende. Fordi jeg ved, at det er her, at der begynder at ske noget. Halv time senere, jeg er stadig ikke stået op. Jeg ligger bare her og holder godt øje med loftet. Nu har jeg ligget her i over halvanden time, og det går, at man snart skulle til at stå op. Eller måske man lige skulle ligge og kigge lidt mere på det loft der. Nå, så er naboen ellers gået i gang med at lave vafler. Ingen tvivl om, at det er vafler, der er. Nå, klokken er næsten 9:30 her på dag 4, og jeg er så lidt over halvvejs. Og altså, det går efter sig meget godt, men jeg må nok sige, at det er væsentligt mere udfordrende i dag, end jeg har været i går. Men altså, jeg har også regnet med, at når kroppen begynder at omstille brændstof, det vil sige begynder at gå over i det, man kalder ketosis, hvor den begynder at, i stedet for sukker og nedbryde fedt for at få energi, der begynder der at ske nogle ting, fordi der vi begynder at, når vi nedbryder fedtet, som sagt, at vi begynder at udskille giftstoffer, og når giftstofferne bliver udskilt, som har tjent til at undertrykke en masse følelser, så, ja, så kommer nogle af de her undertrykte følelser op, og men jeg har ikke så meget appetit. Det er ikke fordi, jeg sådan har lyst til at tænke på at spise et æble, eller en banan, eller en appelsin, eller sådan noget. Der er selvfølgelig en masse følelsesundertrykkende mad, som virker meget tiltalende. Og, så jeg ved, at alt det, som jeg føler mig tiltalt af nu, er ikke noget, som jeg bruger som brændstof, men kan man sige, eller også det som underholdning. Så har jeg lige taget hovedspringet i seng her, og på dag nummer aften, nat, på dag nummer 4. Og som tidligere nævnt, så har jeg været lidt mere udfordrende. Jeg kan mærke, at der begynder at ske nogle ting, og jeg føler lidt mere nogle cravings til nogle forskellige ting, og lidt mere en eller anden form for anstrengelse i kroppen, og der bliver nok arbejdet på højtryk på indersiden. Udrensning. Og mit urin er begyndt at lugte lidt mere kraftigt. Eller det er ikke, om det er mere, for normalt kan jeg ikke lugte, men det kan jeg altså nu. Så kommer der nogle affaldsstoffer ud der. Og jeg er ved at komme mere dertil, hvor jeg ikke rigtig gider en fucking skid mere. Jeg vil helst bare slappe af, eller ikke lave så meget, og konservere noget energi. Så nu er jeg lige kommet i seng her, og vil lige læse lidt i min fine bog her. Med Ramana Maharshi og alle de gode. Jeg vil sige godnat. Og sov godt.
til mig selv. Ja. Nå, klokken er 6 eller sådan noget. Jeg tror, jeg har sovet nok en times tid. Det meste tiden har jeg bare ligget vågen. Men det ved jeg, det er en del af det. Og jeg tror også, at det er en vigtig del af det, at man ligger vågen og tænker over nogle ting. Og jeg har lært ikke at have modstand imod. Altså jeg ophæver ligesom det her skel mellem nat og dag. Altså det er for mig meget fint, hvis jeg sover løbet af dagen og vågner om natten. Så jeg føler altid foretrækker det, hvis selvfølgelig er den anden vej rundt. Men jeg har nok vendt og drejet mig mange gange nu, og kan ikke helt finde ud af, hvor det er mindst ubehageligt. Hvordan det er mindst ubehageligt at ligge. Ja, og det et eller andet sted, så er det nok det, der er det mest udfordrende, synes jeg, ved min vandfærd. Så er det nogle af de der nætter her, hvor man bare ikke aner, hvordan man kommer til at sove. Så jeg vil lige prøve at lægge mig til igen. Og hvis ikke andet, så står jeg sgu op, og så sover jeg hele dagen. Nå, jeg er lige vågnet her nu her. Klokken er 11:30. Og det var lidt af natten, må man sige. Sov cirka halvdelen af natten eller sådan noget. Men som sagt, jeg yder ikke modstand imod det. Hvis jeg ikke kan sove, så er det fordi jeg ikke kan sove. Men alligevel, så eller andet, så foretrækker man jo at sove. Så. Men det har været ret intenst, og jeg føler, at der på et plan er blevet listet op for nogle ting. Jeg har også udskilt en del slim nu her. Det første kvarter og 20 minutter, der har været vågen. Som det er rigtig godt. Så jeg tror, jeg vil ud og lægge mig lidt ud i solen. Og noget andet også, at jeg har drukket noget vand nu. Jeg kan virkelig mærke, at jeg begynder at kunne smage plastikpartiklerne i vandet. Og det siger jo noget om, at min smag, så du kan se, min tunge er hvid. Ja, kommer ved at udskille giftstoffer. Så er klokken næsten 9 på dag nummer 5. Og jeg har fået væsentligt mere energi, og det tror jeg skyldes, at jeg havde lige en Skype-samtale med nogle dejlige mennesker derhjemme, og det er lidt som om, at den her form for distrahering et eller andet sted afleder mig fra det, der foregår. Så i sidste ende er det måske ikke så positivt, jeg ved det ikke. Altså. Men fordi jeg ved også, min 14-dages faste, som jeg faktisk lige vendte tjek i går, der var jeg sammen med folk indtil dag 6 eller 7, og jeg var på markedet og sådan noget på dag 4 og 5, og det bliver overhovedet ikke givet lige nu her. Så jeg tror også, at det her med at være alene, det gør virkelig, det går væsentligt dybere. Og, men lige nu har jeg masser af energi, og det er også rigtig fedt og sådan noget der, men jeg skal også stille og roligt køre ned igen. Og jeg vil sige, at ved ingen af mine tidligere faste har jeg brugt så meget tid på, bare på at sidde og kigge ud i luften. Hvilket jeg mener er en rigtig positiv ting, fordi man som sagt ikke prøver på at stimulere sig selv, men bare hengiver sig til, hvad det er. Og det er måske også muligt årsagen til, at jeg føler, at nu her på slutningen af dag 5, at jeg er ret langt inde i processen. Der har været nogle ting, og jeg føler mig ret udfordret på nogle områder, og jeg skal helt ærlig indrømme, at jeg et eller andet sted ser frem til, eller det gør jeg sådan på alle mine faster, ser frem til at til at begynde at spise igen. Fordi selvom det er en magisk proces, og selvom der er rigtig mange ting i det, det er stadig en kalder anstrengende, eller det er udfordrende, ikke? Fordi det ikke er udfordringer, når vi vokser. Så, men hvis jeg kunne knipse med fingrene og så bare hoppe hen til i overmorgen, så vil jeg ikke gøre det, fordi jeg vil gennemleve det her. Fordi ved at gennemleve det, det er der jeg ligesom udvikler mig. Træt og i seng her på aften på dag nummer 5. Og jeg håber virkelig, at jeg kan sove væsentligt mere trygt, end jeg gjorde de sidste 2 dage. Men altså, sætter ikke forventningerne op efter det. Men det kunne være nice.